Lystbækgård, ja, det er jo en gammel hedegård, som vi har renoveret op til at kunne være en besøgsgård for fårene og for ulden og hedens, hvad skal man sige, gamle håndværk. Det er en oplevelse af naturen og dyrene, fårene især, og så de ting og den levevis, man måske har gjort, måske også lidt gammeldags, men også tage fat i nogle af de gamle teknikker og det der med at være selvforsynende. Border Collie-racen, den er jo utrolig energisk hund, og den er så aktiv og så kreativ, kan man sige. Den er virkelig født med det instinkt, at den har lyst til at arbejde. Og de hunde, jeg har, dem laver jeg simpelthen selv. Altså, jeg avler dem selv, eller finder dem på linjer, der ligesom passer til mit arbejde, mine får og mit temperament, fordi det er jo vigtigt, at man passer sammen med hunden. Men jeg starter med at træne hunden fra den er omkring 8 måneder, eller måske til halvandet år, hvor den ligesom begynder at bevise, at den har lyst til at være lukke ørerne op og simpelthen sige, uha, hvad kan jeg gøre for dig? Så det kommer lige så stille, og så træner jeg dem i og kan 5 grundkommandoer, så man simpelthen kan håndtere fårene og flytte dem der, hvor man nu gerne vil have dem hen. Og ved bare ligesom at stå med hyrdestaven sådan her, så kan man ligesom få flokken til at brede sig ud og få dem til at stå ligesom på en linje. Den anden ende af hyrdestaven, den har sådan en krog på, så jeg kan fange et får. Den er simpelthen til at fange et får med, eller fange et lam med. Så har vi et får her. Fanget. Det her bremsen sidder i hovedet og bakgearet. Og hvis jeg vil have den til at gå frem, så sænker jeg simpelthen hovedet. Og hvis jeg vil have den til at sidde ned, så sætter vi den sådan her. Og så sidder hun her, så kan man simpelthen komme til at undersøge klovene og øvret og tænderne og ulden. Det er også den teknik, man bruger, når man klipper fårene, at de simpelthen sidder og slapper af. De her lam her, de er sådan en dag gammel. Og nogle gange så kan de være så hurtige og så kvikke, så man simpelthen ikke kan fange dem. Og så bruger jeg simpelthen hyrdestavskrogen her. Så ligesom at tage det med om halsen. Og så kan man simpelthen fange den ene. Og så den anden. Og så har vi simpelthen lammene her. Mor, hun kan ikke se dem. Leg den, Nanny. Leg. Leg. Det er et eller andet sted, at man har en drøm om at ville noget. Og så også, at man har den frihed til at kunne gøre det. Så det er egentlig en arbejdsplads, jeg ligesom har skabt for mig selv. I kraft af det der med hyrdefaget. Og så er alt det her med oplevelserne og det kreative, det ligger ligesom, kan man sige, fordi jeg er også nødt til at have noget at leve af. Så det er hele tiden tænkt op på sådan en måde, så at man ligesom forsøger også, at det er nødt til at skal have en indtægt, men også at jeg gør noget, jeg godt kan lide at arbejde med. Tove, hun har tilsynet med foran ude på Gjælderøjet, og da hun bor i nærheden, så er det ligesom lidt nemmere, at det er en, der bor lokalt, der lige sådan kan køre derud og se til dyrene, i stedet for, at jeg skal bruge 40 minutter på at
tage dig ud hver dag. Fårene, det er nogle gamle nordiske får, som har været i Norden siden vikingetiden. Derfor er de får, jeg har, de er anderledes. De er simpelthen de er selvhjulpne, og de er faktisk modsatte af det der moderne kødfår. De er ligesom mindre, og de har en dobbelt uld, som gør, at de kan gå ude hele året. Thank you.